Kom så. 1. 2. 2. 1. 2. 3. Albuer. 4. 5. 16. 17. Tak træning. Selv tak. Træning er done med min kammerat her. Ahmed Walid, ham jeg mødt nogle gange derude. Fed træning, fed træning. Jeg tænkte lige skulle lov at se, hvad der rent faktisk er sket med Ahmed, siden vi startede vores forløb tilbage i november måned. Så kig lige med her. Så som I nok kan se, så har min afghanske ven her smidt lidt overflødige kilo. Og vi skal lige smide det sidste kilo, og så skal vi arbejde videre med noget muskelmasse. Og hvis I nu har glemt det, så har Ahmed et lille ting. En lille stor ting. Ståletåen. Det er rigtig nummer 1. Nummer 1. En fighter uden lige, og kæmpe respekt herfra. Så altså, grind videre, bro. Næste stop, det er min egen træning, og det er sådan set højdepunktet i dagens vlog. Så masser af detaljer der. Det bliver mega fucking fedt. Så er det tid til træning, og inden træning, der tager vi lige nogle kosttilskud, så bottoms up, som man siger. Undskyld mor. I forhold til kosttilskud, så er der rigtig mange, der har spurgt mig om, Peter, hvad tager du af kosttilskud før træning, under træning, efter træning, og så videre, så videre, så videre. Jeg vil sige, jeg tager kosttilskud. Jeg har taget mange flere kosttilskud tilbage i tiden. Man har faktisk drosset lidt ned på det. Fordi sandheden omkring kosttilskud er, at listen over de tilskud, der rent faktisk er med til at øge muskelmassen, den er ikke særlig lang, for at være helt ærlig. Kosttilskudsbranchen prøver at få det til at fremstille, som om vi skal bruge 40.000 forskellige kosttilskud. Det er ikke sandheden, vil jeg mene. Jeg har lavet en liste over det, jeg har lavet en artikel over det, og den lander i løbet af meget kort tid inde på min Facebook-side. Så stay tuned, så lander den derinde. Nu skal der trænes, så følg med. Bitch. Yeah, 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 oj, oj. Så er opvarmning done, og ja, vi er klar, er vi ikke det? Jo. Hvad siger jeg? Flex. Bum! Hvor ligger ishuset henne? Der er mange kugler, skal der isen. Jeg har lige spurgt Charlotte, om jeg skulle sige noget, hvad jeg skulle sige af kloge ting, og hvad var det, du sagde, Charlotte? Du skulle sige, at Charlotte er den sejeste i hele verden. Charlotte er den fucking sejeste i verden. Og den bedste. Og den bedste. Andre tilføjelser? Det var vist okay. Træningen er skal til i gang, og jeg har klaret min opvarmningssæt, og skal til i gang med min arbejdssæt nu her, som det hedder. Så vi kører det her descending rep scheme, det vil sige, jeg kører 2 sæt med 7 gentagelser i min hovedøvelser, det vil sige, det som jeg lige så, pull-ups, supersættet med min barbell shoulder press. 7 gentagelser i første sæt, 7 gentagelser i andet sæt, 5 gentagelser i tredje sæt, 5 gentagelser i fjerde sæt, 3 gentagelser i femte sæt, og 3 gentagelser i sjette sæt. Jeg håber, I kan følge med derude, det var svært selv for mig. Så ja, lad os gå ned og give den gas, ikke så meget snak, jeg tror bare, jeg skal træne. Det er faktisk meget sulten.
Tredje sæt, 5 gentagelser. Bare lige så vi er med derude. Bum. Kender I det, når man lige har noget, der klør lidt? Lige i midten der. Lige i midten der. Og den er ikke så skarp på din nums. Stil nu skarp på hans nums. Sidste sæt, 3 gentagelser. PR, personal record på 84, hvis det lykkes. Så kryds fingrene ud. Win some, lose some. A-serien er overstået. Skulderpres, det vil sige vertikal pres, supersættet med pull-ups, som er vertikal træk. Nu går jeg over og kører en B-serie, hvor jeg kører brystpres, det vil sige horisontal pres, supersættet med horisontal træk. Så jeg går over i pulley cable row efter og kører en row-øvelse. Så 6-8 gentagelser, 4 sæt, og så er der guns bagefter, og så er vi færdige. Så fuld smadret på. Hvorfor skal jeg altid sige fuld smadret på, eller følg med, eller hey, eller hey. Hvorfor? Så, mine damer og herrer, så er første træning done. Og så er der sikkert nogen, der sidder og tænker, hallo, første træning done. Betyder det så, at der er en anden træning? Og si senor y señorita, det betyder det. Det er jo sådan lidt tosset, fordi hvorfor træne 2 gange? Jamen det har forskellige fordele. 1. Jeg kan øge min volumen, det vil sige, at jeg kan løbe flere totale antal gentagelser i min workout her, eller på den pågældende muskelgruppe. 2. Jeg får en pause mellem første workout og min anden workout, hvor jeg kan få noget at spise. Det vil sige, når jeg kommer tilbage til min træning, så er jeg mere frisk og kan løfte tungere vægte. Så derfor er det en fordel. Men det er ikke noget, jeg vil anbefale alle at gøre. Jeg gør det også kun på én muskelgruppe, og det er min weak points, som er min kære guns her. Så triceps og biceps får lige en tur senere. Og det gør de efter, jeg har fået noget at spise, og jeg har haft en 3-4 klienter. Så yes, lidt mere træning. Så er dagens sidste klient Adore sendt ud af døren, svedig og hvad fanden vil jeg sige? Udkørt. Det var det ord, jeg lidt efter. Nu står det på den sidste træning for mig selv her i dag, og det er til Le Guns, som jeg har snakket om tidligere. Det bliver med fokus på det, der hedder eccentric overload. Og som min producer Anders Dahl han siger, show it, don't tell it. Men jeg vil gerne lige fortælle lidt om det alligevel. Ideen er, at man udmatter musklen concentric, det vil sige her. Men man er stadigvæk, man er ikke udtrættet excentric, det vil sige der, hvor vi holder igen. For eksempel en squat, hvor man sætter sig ned. Så først udtrætter jeg musklen concentric, og derefter går jeg over og udmatter den excentric, som er noget, man ikke skal gøre altid, men det kan man gøre i perioder for lige at stimulere til lidt ekstra vækst. Det er det, vi gør nu. Butterflies on rainy days couldn't sink my spirit. What you trying to do with all that energy? There's a certain type of mystic in the air when you next to me, so bright and sunny. Early mornings just my tea and honey. Can call you up, but it won't make you love me. I'm floating, but to the side I got it duly noted, and I can really focus. I hope you really notice. See if I hold it back, I'll end up exploding. You don't wanna see that. I see your life is golden. See is there here to go? I know you really like my. Hold up, need to take a little bit of more time to roll up, so show love. 12 timer senere, 8 klienter og 2 styrketræninger står jeg nu helt alene her i Ultimate Gym. Og
Og er færdig med dagens arbejde. Fedeste dag, solen skinner. Wow, lige 2 sekunder. Solen skinner, det har været en mega fed dag. Jeg kan rulle ud i magneten, og rulle hjem i magneten. Og så vil jeg sige tak fordi I så med. Jeg kan fortælle, at det her det er min sidste uge, hvor jeg skal gaine. Det vil sige fra på lørdag præcis, der skal jeg begynde at smide noget af det her fedt her, jeg har taget på. Hen over vinteren og herinde i foråret. Så der skal koste noget fedt af, og der skal I med, fordi jeg har i gang med en specialserie. Shreds 17 lander snart, og det bliver fucking fedt. Så stay tuned. Det bliver rigtig godt. Men venner, dagens episode den er overstået. I må have det, som I ser ud, og tusind tak fordi I så med. Hej! Tusind tak fordi I fulgte med i dagens episode. Husk at abonnere på min kanal, og hvis du kunne lide den her episode, så tjek sidste uges episode ud. I kan se mere på mine sociale medier, Instagram, Facebook og Snapchat. Give me a chance to see, sharing your love.